Godmorgen og velkommen til den her video. Så sidder vi her igen. Det er efterhånden rimelig lang tid siden, jeg har siddet her foran kameraet. Og det er der nogle årsager til. Nogle af dem er gode årsager, nogle af dem er nok også rimelig dårlige. Men den primære årsag er simpelthen, at jeg stort set har lagt syg i den sidste måneds tid. Sådan lidt on and off. Så jeg har virkelig ikke fået trænet meget. Dermed heller ikke fået filmet så meget. Jeg vil egentlig gerne filme, når det også går dårligt, og når man har de dårlige dage, men hvis man bare ligger på sofaen, eller bare ligger i sengen, så synes jeg bestemt ikke, der er noget, der er værd at filme, altså fordi jeg ligger jo bare, så der er ikke noget at se. Men grunden til, at jeg filmer nu, er, at jeg føler, at jeg er ved at være der igen. Jeg er ved at være klar til at træne lidt mere igen. Jeg er ved at være klar til at komme ind i nogle rutiner igen. Så det prøver vi nu. I dag er det fredag. Jeg sidder her for morgenen af og får min morgenmad, som i dag er en bolle med ost og marmelade. Mors hjemmelavede marmelade. Sindssygt lækkert. Og så lige en lille portion havregryn ved siden af. Og det gør jeg, fordi jeg skal ud og løbe en tur. Og det er, i forgårs løb jeg en lidt tur med Christine, men intet vildt. Bare lige for at komme ud og mærke om, hvordan kroppen havde det efter 1,5 uge uden en træning. Og så i dag prøver vi at løbe en lidt længere tur, og måske også med lidt tempo ind i, men ikke noget voldsomt. Jeg passer stadig på, fordi jeg vil helst ikke tilbage til det der. Det var puha. Jeg har haft det hårdt, rent mentalt, bare ikke at kunne gøre noget som helst, uden så at blive slået fuldstændig ud af det. Så nu er jeg her igen. Jeg er forhåbentlig tilbage. Det kan også være, at jeg løbet den her tur, at jeg bare er helt færdig igen. Men jeg tror, jeg er der nu. Det føles sådan. Nu vil jeg spise en morgenmad, og så er vi i løbeskoene. Jeg tænker lige, at jeg vil forklare helt grundigt, hvad det er, der lige er sket den sidste måneds tid. For ja, godt og vel en måned siden begynder jeg at få en masse hovedpine, og det vil bare ikke rigtig gå væk. Jeg får lidt i halsen også, men det er aldrig rigtig noget, der sådan bryder helt ud. Men for ligesom at håbe på, at jeg kunne få det til at gå væk, så tog jeg nogle sygedage og endte faktisk med ikke at træne en hel uge der. Og det var sgu underligt, fordi det blev aldrig 100% sygdom, men jeg havde det bare ikke 100% særlig fedt. Og derfor havde jeg slet ikke overskud til at træne. Hver eneste gang jeg gjorde noget, så gik jeg fuldstændig kold. Men en uges pause gjorde, at jeg var klar igen. Og havde lyst til at køre på. Nu er der lige rødt lys. Og det stod så på i 1,5 uges tid cirka, hvor jeg egentlig bare trænede, som jeg normalt gør. Og hvor jeg var tilbage i rutinerne ret hurtigt. Men at jeg så allerede 1,5 uge efter igen bliver ramt af sygdom, hvor det så den her gang er en reel influenza. Det må jeg indrømme, det slog mig satme godt nok ud. Og kæft, hvor har jeg været presset over det rent mentalt. Jeg føler, at jeg er gået 8 skridt tilbage. Jeg føler, at jeg er kommet i dårlig form. Jeg føler, at jeg er kommet ud af de rutiner, jeg selv har skabt. Derudover så var der rigtig mange ting i den foregående uge, som jeg havde planlagt, og som jeg havde glædet mig sindssygt meget til, og som jeg gerne ville være en del af. Men måtte simpelthen bare melde afbud til det hele. Den rammer sgu også en. Og en af de ting var blandt andet mit første race i år, som jeg måtte melde afbud til. I kan måske huske, at jeg sagde det i den her video. Jeg har tilmeldt Fur Ultra sammen med dig. Ja, tak. Hvor vi skal ned og løbe 25 km i rimelig voldsomt terræn. Som vi jo gjorde det for, hvad er det, 2 år siden? Det er comeback-tid. Det er comeback-tid. Men ja, Fur Ultra blev altså aflyst. Og det var selvfølgelig pisse ærgerligt. Rent personligt og for mig selv, jeg havde glædet mig til det. Men man står også med en lille skyldfølelse over for Rasmus, min gode kammerat, som jeg skulle løbe den sammen med, og han kom heller ikke afsted. Det var bare noget, vi havde snakket om så længe, og noget, vi havde glædet os til. Og at jeg så må bakke ud, det var sgu ikke så sjovt. Så jeg har kæmpet rigtig meget mentalt på det sidste, men jeg står her nu og er ude at løbe og filmer igen, hvilket jo er et tegn på, at jeg er et nogenlunde sted. Jeg er kommet ned på god gamle Tangkrogen nu, og tænker lige, at vi tester kroppen lidt og løber 2 gange 1 kilometers. Forhåbentlig noget tærskel, ellers i hvert fald bare lidt hurtigere. Så se hvordan kroppen reagerer. Man kan jo ikke løbe på Tangkrogen uden at løbe lidt hurtigt.
run med 2 gange 1 km. For satan, det var hårdt. Det blev i pace 53. Det er i hvert fald længe siden, det har været så hårdt for mig. Til en lille sammenligning til jer derude, så I kan forstå, hvor jeg er. Så løb jeg præcis samme sted for en måned siden. 8 gange 1 km i pace 3:35. Så det er sgu et lille setback. Lige nu er det højst sandsynligt også, fordi det er en af de første ture siden sygdom. Men der skal arbejdes nu, for lige at få bygget formen op. Det var fandme fedt. Det er altså en kanon god følelse at være tilbage. Det er en kanon god følelse, når man har været slået, og så gå ud og vise, at man stadig er der lidt. Det blev til cirka en times løb, og så endda med 2 gange 1 km intervaller i. Det er klart, det her det var lidt hårdt for mig, end det normalt ville være på sådan en tur her i det her tempo. Men jeg har også en tro på, at det bare lige er min krop, der skal i gang igen. Nu har den været totalt død i 1,5 uge. Den har bare været på en sofa under en dejlig varm dyne, så ja, den skal i gang igen, og det kunne godt mærkes, men det var heldigvis ikke sådan, at jeg ikke følte, at jeg faktisk kunne have fortsat i det her tempo i dag. Så kæmpe optur herfra. Jeg føler, at jeg er på vej tilbage. Ja, så kan jeg lige puste ud. Det har fyldt meget, men det gør også bare, at det er endnu mere dejligt lige nu, når man så er tilbage. Det her det virker jo meget underligt for jer, men det er blevet mandag. Vi kører simpelthen lige en fredag formiddag plus en mandag eftermiddag. Der skete absolut ingenting om fredagen, og i weekenden har mig og Christine været på tur. Vi har vandret 50 km og overnattet et sted lidt uden for Aarhus. Så ja, det var det weekenden gik med, så nu prøver vi at filme den her mandag eftermiddag og lægger den sammen med en fredag formiddag. Vi hoppede i jakkerne igen, fordi vi skal ud og drikke en lille kaffe, fordi Christine har fået et arbejde. Så det skal vi ud og fejre. Vi har fået drukket vores kaffe, fået fejret Christines nye job. Vi har faktisk også fået spist en aftensmad. Den stod på en lækker æggekage på rugbrød. Dejligt simpelt, men også dejligt lækkert. Nu sidder jeg på cyklen igen for første gang i et lille stykke tid, grundet noget sygdom. Men nu sidder jeg her igen. Det bliver kun lige til en time i dag, stille og roligt. Som sagt, så gik vi 50 km her i weekenden. Det kan mærkes lidt i benene, så vi tager en stille og rolig dag. Skruer ned for tempo, skruer ned for volumen, så jeg forhåbentlig lige har det lidt bedre i morgen i benene, så jeg kan give det lidt mere gas. Men ja, en time herpå, en time på rammen, stille og roligt. Det skal nok blive godt. Det var den time. Jeg er færdig med cyklen nu. Jeg er også færdig med dagen. Og dermed så afslutter vi altså også videoen nu. I får ikke flere dage. Jeg tror selv, når vi kørte den her over både mandag og en fredag, blev det ikke jordens længste video. Men det var også mere bare en video for at sige, at jeg har igen. Jeg lever stadig. Selvom jeg har været rimelig langt nede. Både fysisk og nok også lidt mentalt. Der har været en masse snak om, hvordan jeg synes, jeg har haft det lidt hårdt på det sidste. Det skal også siges, at jeg ved godt, at der er nogen, der har det meget hårdt end mig. Og jeg på ingen måde skal brokke mig. Men når man er et sted, og man lige bliver slået nogle skridt tilbage, så kan det godt ramme en, selvom der selvfølgelig er andre, der har det meget, meget hårdt. Jeg har bare lige brug for at lave den her video og sige, at jeg er her stadig, og jeg kæmper mig opad fra nu af, forhåbentlig. Jeg føler, at jeg har det godt nu, og jeg glæder mig til at bygge mere og mere på. Men som sagt, så var det selv for den her video. Tusind tak, fordi du så med endnu en gang, og så ses vi bare i den næste.